Andengradsfunktioner. Andengradsfunktioner er en funktionsgruppe, hvor funktionerne kan skrives på formlen f af x er lige med a x i anden plus bx plus c. A, b og c er alle reelle tal, og vi skal bemærke, at a skal være forskellig fra 0. Grafen for en andengradsfunktion er en parabel. Parabel ser ud, som vi ser her med rødt, indtegnet i et koordinatsystem. Koefficienterne a, b og c er med til at bestemme, hvor grafen er placeret i koordinatsystemet samt grafens udseende. I det tilfælde, vi har her, kan vi se herover til venstre, at a-koefficienten er lige med 1, b-koefficienten er lige med 1 og c-koefficienten er også lige med 1. Det giver en funktion, som står skrevet heroppe med rødt. F af x er lige med x i anden plus x plus 1. Vi kan prøve at se, hvad der sker med grafens udseende, hvis vi ændrer koefficienten til minus 1, a-koefficienten til minus 1. Benene kom til at vende nedad på grafen, hvor benene vendte opad lige før. Som vi kunne se der. Således der. Hvilken betydning har C for grafens udseende? Vi prøver at ændre et-tallet til et minus et-tal. Vi kunne se, at funktionen hoppede ned og skar y-aksen i minus 1. Vi kan prøve at ændre tilbage til 1. Der kan vi se, at funktionen nu skærer y-aksen i 1. A, B og C har alle betydning for grafens placering i koordinatsystemet. Bemærker i det tilfælde, vi har her, der har grafen et punkt, hvor den ligesom starter, udspringer. Det punkt kaldes toppunktet. Der vil vi finde en formel, så vi kan bestemme toppunktet. Vi bemærker også, at grafen her skærer x-aksen i to steder. To steder på x-aksen. Det ene sted er her. Det kalder vi det ene nulpunkt. Og det andet sted er her. Det kalder vi det andet nulpunkt. Det kaldes nulpunkter, fordi det er de x'er, hvor funktionen har en funktionsværdi på 0.